og lave skin touch, så okay. Men så for at prøve at holde den det stykke fra, når I kommer af. Det der. Det er hovedet, ja. Det der. Så kommer til. Der. Og husk, den hedder støder, træer, hise. Point kun musik til. Husk det. Altid hise. Det er derfor ikke point for, men det hedder beat. Også. Har jeg ret til fingeren? Godt nok. Der er point. Også. Er I med på det? Bare en samsen. Hvis jeg også gerne vil over på den anden hånd, så gør jeg det, så jeg kører begge hænder. Uanset, at hvis jeg er mere udfordrende, så er det bare afstand på, så siger jeg der. Så er det hise. Det er ikke stedet, så det er stedet hise. Jeg synes også, det er den der hise, men så fører jeg hise. Rundt. Er I med på, hvad jeg skal lave? Start bare med favoritarmen. Og så er vi stille og roligt op. Bare tage stille og roligt og få skudt armen ind. Pas! Jeg skal stadig. Ja, det går fint. Kom. Så udfra. Så ikke der. Bare der. Og lige gå der. Ja. Julie, buk armen forrest noget mere. Buk den lidt mere. Buk den noget mere. Den er for strukket, når du står med den. Den skal være bukket sådan. Ja, sådan. Skal du ikke? Ja, så er der mere. Har noget mere arbejde. Ja, meget mere med arbejde. Det er meget bedre.